Vi er i Brasilien, i den unge delstat Rondônia, midt i verdens største regnskov. Her har mennesket altid været draget af drømmen om ufattelige rigdomme, gemt i junglen langs de uudforskede floders uendelige vandveje. Rio Madeira, træernes flod, udspringer i Andesbjergene og glider ud i Amazonfloden efter 2.500 kilometers rejse gennem urskov. I 1800-tallet sejlede eventyr og opdagelsesrejsende op ad Madeirafloden. Men efter ugers sejlads på den brune flod stødte ekspeditionen på en barriere af klipper og vandfald, som hindrede al videre fremfærd med skib. Man gik i land, kortlagde området og drog så tilbage. Hjemme i Eventyrenes Klub fortalte de om uendelige ressourcer af gummitræer i skovene og guld i flodens vande. Det mægtige land fuldkommen lukket inde imellem Andesbjerge og urskove. Adgangen til rigdommene var kun mulig af Rio Madeira, hvis blot man kunne komme udenom vandfaldene, som spærrer for sejlads på floden. En jernbane blev bragt i forslag. Et monumentalt værk. Med udsigt til enorme fortjenester besluttede dristige forretningsfolk at gennemføre byggeriet af banen. Kapitalen kom fra Europa. Entreprenørfirmaet var amerikansk. Og arbejderne kom fra hele verden. Jernbanelinjen skulle føres gennem ukendt land, fra et ødepunkt i junglen til et andet. En strækning på 366 kilometer langs floden, forbi 21 farlige vandfald, frem til Porto Velho, hvorfra vandvejen var åben til Atlanterhavet og verdensmarkedet. Den 20. juni 1907 ankom de første både med amerikanske ingeniører til den øde flodbred neden for det første vandfald. De medbragte 20 tons jernbanemateriel, som blev sat i land på den mudrede flodbred ved Porto Velho. Her blev et stort område af skoven ryddet, gav plads til station, remiser, værksteder og beboelser. Byen voksede op omkring banen. Porto Velho fødtes og udviklede sig i troen på fremskridt i det jomfruelige land. Dengang i dag er Porto Velho hovedstaden i delstaten Rondônia, de nye muligheders land. Ô Maria, vem pra cá! Maria, vem pra cá! Os bilhetes pra mel. Eu sou Valdir Raus, governador do estado de Rondônia. Eu cheguei em Rondônia em 1977, portanto há 17 anos atrás, né? Viemos, passamos pelo Paraná, onde eu tinha um irmão que já morava, depois ele veio para Rondônia e eu também vim junto, buscando novos horizontes. Rondônia era um estado que tinha uma propaganda lá fora, nos outros estados, como um estado de terra boa, né? De novas oportunidades, novos horizontes. E Rondônia nos deu esse espaço que estamos ocupando já hoje como mandatário maior, como governador do estado. Ligesom guvernøren er næsten alle kommet hertil som nybyggere. Rondônia er Brasil, Vilde Vesten, befolket af guldgravere, kvægfarmere og småbønder, som udnytter de enorme naturressourcer. I år, vore dages massive tilflytning til området, var Porto Velho gået helt i stå,
og levede på minderne om fortidens storhed. Dengang, da jernbanen var byens pulserende arbejdsplads. Olha, a estrada de ferro, a gente, quando olha assim, a gente sente uma tristeza muito grande do que ela foi. A estrada de ferro no Mamoré, ela trouxe divisa, ela fez tudo, era uma mola aqui pro nosso estado. A saudade, onde ficou sepultada a minha mocidade, nessas duas paralelas, né? Como eu a vi e como hoje a vejo. É uma saudade que eu levarei ao túmulo. Man har genåbnet et lille stykke af den gamle jernbane. Det er søndag, og byens borgere kan få en tur 8 kilometer frem og tilbage på resterne af den linje, som i folkemunde kaldes Djævlejernbane. Men for os bliver rejsen længere. En sidste umulig rejse, hvor fortiden og nutiden løber parallelt langs sporene i junglen. Det økonomiske grundlag for at bygge jernbanen var de rige, naturlige forekomster af gummi, som dengang kun fandtes ét sted i verden, nemlig i den amazonske regnskov. Den indre revolution i Europa og USA krævede mere og mere af det nye, unikke råstof. Gummiet var det sorte guld, og ved århundredets begyndelse var verdensmarkedsprisen så høj, at gummiet på få år ville kunne betale for byggeriet af jernbanen. Bare prisen holdt sig oppe. Hvad ingen vidste var, at allerede 30 år før jernbanen smuglede en engelsk eventyr frø fra gummitræet ud af Amazonas for at lave eksperimenter i drivhuset i London. I 1908 fyldtes junglen langs floden med fremmede mennesker. En arbejder skrev i sin dagbog kort efter ankomsten fra Europa. Mandskabet tog afsked med deres venner. Derefter lod de forældre, søskende, hustru og børn for i lang tid at udføre deres opgave langt hjemmefra. Vi så os overladt til os selv, isoleret fra resten af verden, afskåret jæger af 2 oceaner, Atlanterhavet og Amazonas. Vi sad for os selv
Hver med sin smerte, uden en lyd, uden en klage. Af og til blev stilheden brudt af, som blandedes med den vedvarende lyd fra det strømmende vand i det majestætiske vandfald, som omgav os. Jernbaneselskabet igangsatte selve linjeføringen. Mere end 1000 arbejdere var ankommet, og dygtige amerikanske byggeledere var i position i junglen. Ingeniøren skrev i sin dagbog: Hver eneste tompnes igennem en uigennemtrængelig vegetation. Torturen vi led under, for hvert skridt vi tog i hjertet af den jomfruelige urskov, kølnede vores begejstring over den tropiske vegetations overdådighed. Som følge af den opgave, der er pålagt os, har vi krydset landområder, hvor hvid mand aldrig tidligere har sat sin fod. Og for at være ærlig, så ved jeg ikke, hvorfor noget menneske skulle ønske at komme hertil. Området er fuldstændig primitivt. Skovrydningen, på hvilken jernbanen løber, er 33 meter bred. På hver side rejser træer som grønne fletværk. I lejren, hvor vi bor, bliver det sagt, at en mand engang knap nok var kommet om bag forhænget af blade, før han i løbet af få øjeblikke, uden tvivl, har mistet sin retningssans. For han blev aldrig set siden. Até as que se perdiam na mata, então avisava por telefone, pedia o maquinista para dar uns apitos, e pelo intermédio desse apito a pessoa localizava pelo som do apito, ele beirava a imagem e saía em cima da linha para poder fazer desaparecer, porque muita gente ficava lá desaparecida, a família aperreada, procurando, mas por graças ao apito do trem ele saía, se libertava daquela prisão que ele estava dentro daquela mata. Siden ankomsten til Porto Velho er der nu gået 117 arbejdsdage. På den tid er det lykkedes os at anlægge 10 km forløbt spor og 3 permanent spor, på hvilket der kan køre et lokomotiv og en vogn. Skoven er ryddet. Der er nivelleret på yderligere 8 km, som er klar til sporlægning. De mange vandløb og sumpe forsinker vores arbejde betydeligt. Så vi må etablere midlertidige pæleværker for at kunne køre jord frem til opfyldning. Men vandet eroderer jordskræn og skyller ofte hele linjestykker bort. Så vi må dræne sumpområder og rørlægge vandløb under banen, før vi kan komme videre. Mandskabet er bo i midlertidige teltlejre langs med banen. Og desværre er de fleste plaget af varmen og de mange insekter, som alle har ét til fælles. De stikker. Det er dog mit håb, at vi efterhånden til forholdene. På dette første halve år havde man således anlagt 10 km jernbane igen. Der manglede 356 kilometer.
O meu pai chegou, saiu da ilha de Granada. Meu pai era um operário especializado. Então, nessa altura, os ingleses, os americanos, eles mandaram circular ali pelo Caribe, América Central, escolhendo pessoas, operários especializados para compor, porque tinha que fazer as estações, tinha que fazer barracões e as casas mesmo para ele. Então, meu pai se deu muito bem. Aqui a Estrada de Ferro, em 1910, ela tinha assim uma comunidade já de 3.000 habitantes, né? Agora tinha fábrica de gelo, tinha lavanderia a vapor, tinha comissária, já tinha o Hospital da Candelária, porque antes disso o pessoal morria como formiga. E muitos que vieram com meu pai não tiveram o prazer de ver terminar a estrada. Morriam como assim, de manhã a pessoa estava com saúde, e à tarde estava aquele tremedeira, lária, aquela coisa, tinha a beriberi e muitas outras doenças pela água que se tomava, né? Aquele tempo não tinha água tratada ainda, o pessoal estava aventurando ali na selva mesmo. Jernbaneselskabets læge skrev månedlige rapporter til ledelsen. Marts 1908. 438 folk i arbejde. 344 arbejdere i behandling i Porto Velho. Jeg inspicerede personligt alle lejrene langs linjen. Mændene lever usundt og er voldsomt plaget af tropernes sygdomme, som går hånd i hånd med alkoholisme. April 1908. En feber, mere resistent mod behandling hærger. Mændene dør hurtigere end tidligere. Voldsom blodmangel og hjerneblødninger er typiske. Vi frygter en koppeepidemi. Der er afsendt anmodning om mere medicin. Floden stiger konstant, og moskitoerne er meget værre. Ingeniøren er ved at miste modet. Regnen på denne tid er meget voldsom og hyppig, og gør vores lejr meget ubehagelig. Teltduene giver os ikke længere fuld beskyttelse, og der er ingen mulighed for at bedre situationen, før der kommer et hold raske mænd. De sidste dage har været frygtelige og fulde af lidelser for de 12 mænd under kaptajn Stiles. Ikke mindre end 10 af dem har tilbragt al tiden i deres hængekøjer, rystende af feber. Sygdomme og uheld truede byggeriet. Jernbaneselskabets tidsplan var ved at smuldre. Der måtte skaffes flere arbejdere, koste hvad det ville. En storstilet værvekampagne i alverdens hovedstæder blev sat i værk. Man stillede mændene i udsigt, at de kunne tjene en formue ved jernbanen, og tusinder tog til Amazonas for at søge lykken. I kontrakten, de underskrev før afrejsen, skyldte arbejderne for rejsen fra hjemlandet til Porto Velho, indtil de havde arbejdet 6 måneder. Og de havde først oparbejdet en hjembillet efter 2 års arbejde.
Det er snart en del af hverdagen. De dage, hvor mændene lå syge i deres hængekøjer, blev trukket fra månedslønnen. Det samme gjorde fortæringen og medicinen, så mange havde slet ingen løn til gode, og kunne derfor ikke slippe væk. August 1908. Der er ankommet et stort antal nye arbejdere, af hvilke mere end 90% har måttet i behandling på hospitalet inden for 3 uger efter deres ankomst. Mange af dem er vendt tilbage til USA efter lægelig befaling. September 1908. Jeg må gøre ledelsen opmærksom på, at det på grund af sygdom er meget optimistisk at regne med at få 90 dages arbejde fra hver arbejdsmand. Efter 3. eller 4. feberanfald er han ganske ubrugelig. En grundig undersøgelse viser det alarmerende forhold, at den gennemsnitlige tid, en mand tilbringer i arbejde, er mindre end 3 måneder. Alle dampere er sejlet herfra fyldt med mænd, rystende af feber, som flygter rædselsslagne fra denne dal. Ulykkeligvis tager mange afsted som blinde passagerer, uden tilstrækkelig behandling, og et stort dør under rejsen eller tilbringer lang tid invalideret i deres hjemlande. Jernbaneselskabets ledede status i en rapport til ministeriet. Bygningsarbejdet er som ventet ikke skrevet planmæssigt frem i 1909. Det skyldes dels oversvømmelserne fra Madeirafloden og dels de dårlige sundhedsforhold. Det har været nødvendigt at sikre en uafbrudt strøm af folk. Men selvom vi har sat 4.000 mand på byggeriet, har det udførte arbejde været relativt ubetydeligt. Dette er i overensstemmelse med de høje udgifter, der har været forbundet med at få arbejderne transporteret den lange vej til Porto Velho. Sjældent er der blevet bygget jernbaner under forhold som disse. Lykkeligvis har selskabet dog ikke mistet mod, men føler sig stærke til den fortsatte kamp mod alle naturelementerne. Den 31. maj 1910 nåede linjen frem til kilometer 90, hvor den første store bro skulle føres over bifloden Jaci-Paraná. Broerne blev fabrikeret i USA og sejlede til Amazonas som samlesæt. Men arbejdet gik alligevel alt for langsomt. Med det tempo ville byggeriet tage mindst 12 år, og det kunne investorerne bag jernbanen ikke vente på. Der skulle fart på. Selskabet skyede ingen omkostninger. Flere graner og kranvogne blev sat ind, og flere folk. Sent i 1910 kom man op på 6.000 mand, og byggeriet nåede et tempo af 1 kilometer spor dagligt. Jernbane
var blevet til en effektiv maskine, som hastigt forbrugte menneskeliv. As pessoas eram jogadas aí, só via aquela área onde eram jogadas as pessoas aí, os corpos aí, e a gente vê os fêmeas, os crânios jogados. Então, depois dessas pessoas que passaram, sem ter direito nem a sepultura, sem ter direito a nada, e os parentes não tiveram nem resposta mais, nem sabiam onde eles ficaram. Tinham vontade de chegar aqui, ganhar um dinheirinho e voltar para sua terra. Der findes kun få overleverede breve fra de mange arbejdere, og en af dem skriver fra sit sygeleje. Hver eftermiddag ankommer specialtoget fra arbejdsfronten med de syge og de, som er døde på vejen. Hver morgen går sygeplejersken rundt for at åbne øjnene på de syge, for at se, hvem der er døde i nattens løb. I et fortælles der. For at skaffe proviant var vi nogen, der i tørtiden blev sendt til Teotonio-faldet, som ligger lidt tilbagetrukket fra jernbanelinjerne. I de dybere vande neden for faldet er der altid store, lette at fange. Vi opdagede en forladt lejrplads med 2 hængekøjer. Og da vi kom tættere på, så vi skeletterne af 2 mænd i hængekøjerne, som hang og duvede i vinden. Jeg vil også fortælle om de 600 tyskere, som kom til Porto Velho. Det var en flok, som var rekrutteret i de værste kvarterer i Hamburg, men mere beslutsomme end de latinere og næger, vi havde vendt os til. Tilsyneladende ventede de at komme til paradisets have for at hjælpe til ved bygningen af en jernbane. Men efter nogle stop i byerne langs Amazonfloden opløstes illusionerne så meget, at da de endelig nåede frem til Porto Velho, de at gå for bord, hvis ikke selskabet opfyldte en række krav. Heriblandt at blive behandlet lige så godt som de nordamerikanske funktionærer, det vil sige få tildelt et hus med moskitonet og europæisk mad. Det havde sin virkning. Selskabet gik ind på enkelte af tyskernes krav, men sendte dem alle til at arbejde ved udgravningerne i sumpene ved Abuna. Regnen kom. Arbejde i jorden. Alt blev oversvømmet, og mændene blev voldsomt plaget af moskitorerne. Mange af dem stak ind i skov de 1000 kilometer til nærmeste by. Andre stjal cementtønder for at lave en tømmerflåde. Ingen af tyskerne vides at have overlevet, og hovederne af 5 af dem er fundet flydende i Madeira-floden.
I 1911, da jernbanen næsten var færdig, besøgte en ung engelsk digter byggeriet og beskrev surt sceneri. Mod hvert eneste hjørne af kompasset er der mindst 1000 mil ødemark. Men se på disse mennesker. De er på akkord og overtid, og der er ikke andet end træer, alligatorer og vilde. En ukendt, en eller anden i Wall Street eller Park Lane får en idé, og dette er resultatet. Den magtfulde indskydelse. Den bevæger mænd, der ikke kender sproget i New York og London her til denne udørk. Det får stedet til at gære. Den bare tanke. Har du set kirkegården her? Vi har en fin kirkegård, og den vokser fint. Og alligevel vil jernbanen blive anlagt. Ja, folk som ikke skal gøre godt for at arbejde på den og dør, og andre som heller ikke ved, hvad den skal bruges til, de vil fuldende den. Denne linje vil fragte laster af kostbart gummi for at forsyne civilisationen med bildæk. Og ham fyren, der fik denne idé, men som aldrig så dette sted, han vil endnu en gang indkassere fortjenesten. Fremskridt. Fremskridt. Ødemarken blomstrer som en rose. Det er vidunderligt. Efter sporlægning af 366 kilometer, efter 5 års slid, mere end 10.000 jernbanearbejderes død, indvides jernbanen Madeira-Mamoré på Brasiliens nationaldag den 7. september 1912. Gummi bød sig op. Nu skulle de kostbare laster betale for den dyrekøbte jernbane. Men der skete det, der ikke måtte ske. Samme år begyndte gummiets pris at rasle ned på børsen i London. Lændernes udplantninger af gummitræer i Sydøstasien var lykkedes, og naturgummi fra de nyanlagte plantager oversvømmede verdensmarkedet. Jernbaneselskabets kalkulationer var slået fejl. Markedsmekanismer på få år jernbanen i regnskoven urentabel. Selskabet gik konkurs, og banen blev opgivet.
se fosse uma coisa minha, eu voltei a trabalhar com a vontade de contar isso para os meus filhos, meus netos, ver essa estrada aí correndo. Mas não foi possível, porque muitas correntes, pessoas que não querem ver a estrada de ferro rodar. E eles botam a um lado e eles querem pegar o dinheiro. Então, é muito difícil a gente trabalhar nessa maneira. Um trabalha com sinceridade, com honestidade. Os outros pegam e aproveitam do serviço feito para dizer que eles fizeram. Mas o mato, nosso país, é a política. Foi amigo, não tem competência, mas é amigo, joga lá. Isso é que está acabando com o nosso Brasil. Den gamle mands drøm om at se jernbanen køre som i gang, vil nok aldrig blive indfriet. Det var den rige verdens jagt på gummi, der åbnede banen. Og det var gummieventyrets afslutning, der lukkede den igen. Men den store verden igen på den gamle linje. Under 2. verdenskrig skulle amerikanerne bruge gummi til krigsindustrien, og i en kort og hektisk periode rullede endeløse rækker af jernbanevogne på ny, de sorte gummiballer frem til Polo. Da krigen sluttede også gummieventyret for anden gang i Amazonas, og den lille jernbane i regnskoven derhen i sin tornerosesøvn i mange år. I vor moderne tid søger den unge delstat Rondônia efter sine historiske rødder, og den gamle jernbane er igen aktuel. Então, futuramente, é uma obra difícil, um tanto ambiciosa, de reativar a ferrovia Madeira-Mamoré de Guajará-Mirim a Porto Velho, para que os produtos possam vir do sul do país, né, do Mato Grosso, de outros estados, para Guajará-Mirim, embarcariam nos trens em Guajará-Mirim, daria até Porto Velho, que pegaria o nosso porto, já temos um porto em Porto Velho, e aí sairia no Oceano Atlântico. Der er politisk prestige i djævelens jernbane. Ved festlige lejligheder taler man om at genåbne den gamle linje. Men søndagsturen med veteranbanen ved Porto Velho, de første 8 kilometer frem og tilbage, er det eneste, der fungerer i dag. Den aller sidste gang banen blev åbnet, hele strækningen, fik den til opgave at udslette sig selv. Banen blev brugt til at transportere de gravemaskiner ud i området, som byggede den vej på stigende trafik langs de gamle spor. Brasilien ville ikke satse på jernbaner, men valgte i stedet at udvikle det kæmpemæssigt med vejnet og millioner af biler. Vejene går igennem jomfruelig urskov, som trænges tilbage i et bredt bælte omkring dem. Og tusindvis af motoriserede lykkehjem søger efter rigdom i skoven og floden langs den nye vej. Farmere og nybyggere trænger frem og nedbrænder store skovområder for at få plads til kvæget. Regnskovens grønne tæppe breder sig overalt i Rondônia og virker uendeligt, men i realiteten er op mod halvdelen forsvundet, og rydningerne fortsætter. Gummitapperne er de eneste, der kan bruge skoven som den er, uden at ødelægge den. Men de er få og fattige, og må kæmpe en ulige kamp for at bevare skoven. Landets udvikling kræver, at skoven må vige. Brasilien er en økonomisk stormagt under hastig fremmarch. Som altid sker udviklingen langs transportvejene. Og i dag er landevejene ført igennem fra storbyen São Paulo, de næsten 3.000 kilometer gennem regnskov, her til Porto Velho. Den lille stationsby fra århundredets start er i dag en storby med 300.000 indbyggere.
Tilflytningen til Rondonia er stærkt stigende. Her er plads og ressourcer af. Vamos dançar! Vamos dançar, ei! Fremskridt, fremskridt. Ødemarken blomstrer som en rose.